mens præstens kone står på hænder for sin bror, og kløvermarken står i flor. Vi skal ind til vores såmaskine med det udsæd, som vi skal se ud, og det er noget lauretta rovbøg. Så vi skal bare hive i. Vi skal så prøve at så på såmaskinen. Vi har lavet valgt på vores gear, så vel her. Prøv at starte ud i gear 40. Så aflæser vi hernede på siden, at på en 40 hektar med 3 meter såmaskine skal vi dreje 22,5 omgang. Og det vil Peter så gøre her. Vi bor i huler og slås hele dagen. Det har vi lige godt aldrig nogen. Så fandt vi ud af, at det var 3,75 kilo. Så indtaster vi 3,75 gange 40, fordi det er en 40 hektar, og får vi 150 kilo. Så skal vi have stillet den lidt om. Vi vil godt op og så 193 kilo. Jamen vi har altså nogle skier her. Der vil vi så, har vi fundet af, at vi godt vil op i 52. Så der drejer vi bare op. Det er jo nært, når det bare variabelt. Så spænder vi bare til. Og så drejer vi 22,5 omgang igen. Skal være en dejlig mand. Nu måler vi så igen, og nu er den så op på 4,75. Så siger vi, det er 4,75 gange 40, og så får vi 190, så det passer meget godt. Jamen vi har på vores såmaskine, der har vi forrest, der har vi en rosehav, hvor tænderne her, de kører rundt og smadrer knolde og får løsnet jorden i den dybde, man stiller den til. Man vil gerne stille den i den dybde, man vil lægge sine kerner i, så der er en hård fast bund, de ligger på. Rosehaven er også med til at kunne give en god grundstruktur i jorden, men man kan også lave det for fint. Det kan man justere på en spænd her, hvor man kan åbne og lukke den slæveplanke her. Hvorefter, hvis man lukker meget fra den, så vil jorden blive længere tid inde i kassen her og blive forarbejdet noget mere. Så nummer 2 på vores såmaskine, der har vi vores pakvals, hvor den her, den har nogle hjul her, der kører, hvor såskæret også kører her bagpå. Det er med til at danne en kapillærvirkning, og det vil holde på fugtigheden i tørre år. Og i våde år, der vil det også gøre det, at jorden den vil kunne aftage noget mere vand, fordi det ikke bliver pakket imellem mellem såskærene. Hvorimod, at hvis man havde en, hvor det bare var fast pakket hele vejen, så vil jorden blive helt. Og i våde år vil der bare kunne komme til at stå plakvand på. Så tredje del på vores såmaskine, det er vores såskær. Så med den her, det er skiveskær. Der er en fordel i at kunne lave en mere ensartet sådybde i lerjord i forhold til såskær. Det er en lille smule dyrere end slæveskær, men laver også en bedre såarbejde. Så til sidst, der har vi vores efterhav, som sørger for at dække vores rillelag, hvor vores korn bliver lagt ned. Sørger for at blive kastet noget jord over. Det gør også, at det ikke bliver pakket sammen sindssygt hårdt, at det bliver meget løst, så det kan aftage en masse vand. Oven på vores såmaskine, der har vi vores såtank, hvor der kan være 700 kilo i. Få en snak med de lokale, de kan også tale tysk. Ja, så er vi så kommet i marken, hvor vi skal så noget NS 27-4, og vi så 290 kilo gødning ud per hektar, hvor vi gør det med vores nordsten her. Så er du træt af syden, sne og slud. Tag til det varme nord. Tag en weekendtur for 2 på kamel til Holstebro. Undervejs skal vi Vi har
fået lagt vores gødning ud nu, og kommet ud med vores såmaskine, og skal have sået vores vårbyg. Ja, vi har lige indstillet sådybden, så vi kører i 4 cm. Så vil vi have, jamen vi sår 193 kg udsat ud. Vi vil godt have en plantebestand på 300 planter per kvadratmeter. Og vores tulensforvæg er 58, så derfor sår vi forholdsvis mange kilo ud. Vi har nogle store, flotte kerner. Ja, så har vi så måle den her sådybde her, vi har fået. Der har jeg fundet en kerne hernede ved. Og så er den her målestok her. Og så også målet ned på her. Hvor vi se, at fra bunden af den her målestok og op til kernen der, det er cirka de der 4 cm, som vores ønskede sådybde den skal være. Så det kan ikke være bedre her. Nå, jamen som vi kan se her, så nede i bunden her, der har vi et rigtig godt hårdt lag. Og så ovenpå, så har vi sådan en blød tæppe. Sådan rigtig godt mulede jord, vi sover i. Det er rigtig fugtigt. Det er rigtig godt. Det er et godt startskud. Ja, så skal vi så noget gødning ud til majsen, og vi har så valgt at køre 304 kg ud af en NS 27-4. Nu skal vi til at så majs, og vi har valgt en rækkeafstand på 12,5 cm. Og vi skal så 28 kg ud per hektar. En hund med 4 poter, en på hver sit ben. Bagpå sidder halen fast og vipper. Forrest sidder snuden, og når man rører... Jonas, hvad så er vi ude på? 75 cm og 5 rækkerne. Nu er på 4 rækker. Vi skal til at så baktrøj, og vi så det med en rosermaskine. Og vi har indstillet dybden til den rigtige dybde i cirka 2 cm. Min hund skal ud om natten og løfte venstre ben. Vi har sat rofrø i, og som vi kan se, så har jeg kørt det nedad. Og de ligger 2 cm i jorden også. For vi ved, at øl er meget sundt for sjælen. Vi se, så ligger der et her. Så graver vi lidt væk herfra igen. Så kan vi se, så ligger der rofrø her. Så skal bare grave lidt mere. Der var et til. Skal vi grave lidt mere. Der var et til der. Så de ligger sådan med en god afstand imellem. Der er cirka 20 cm imellem. Yes, vi skal lave noget gødningstest. Det her er vores gødning, så vi har brugt det ved marken. Og jeg starter som en NS 27-4. Så har vi vores gødning her. Og så presser vi. Den knækkede så der. På 7. Så den er rimelig god. Så har vi vores anden gødning. En NS 21-24. Tager her. Håndkækket på 6. Så den er også god. Jeg står her med en NS 27-4, hvor vi skal lave kornstørrelsevurdering. Og det gør vi ved, at vi ryster den her, for at finde ud af, hvilken størrelse kornet har, eller gødningen har. Okay. Efter nu har jeg gjort det i snart 15 sekunder, og den bliver nok ikke bedre. Så skal vi så se, at den, der er flest mellem 3,35 og 4,75 mm. Jeg står med en NS 21-24, og vi skal lave måling på, hvor stor kornen er, og ryster vi. Så kan vi så se her. Der er så flest mellem 2 mm og 3,35 mm. Ja, så er vi så i vores byg.
hvor vi kan se, der er kommet det første kimblad her. Og det vil så sige, at byggen den er i stadie 11. Vi skal have målt plantetal i byggen. Det gør vi med den her, som der er en 10. kvadratmeter. Så lægger vi den, og så tæller vi. Der er 31 planter på en 10. kvadratmeter. Det ganger vi så med 10, og det vil så sige, at der er 310 planter per kvadratmeter. Vi står her i vores parcel med majs, og vi kan se, at kimråden den stikker frem, og kimstænglen spreder frem, og det vil sige, at den er i stadie 7. Ja, så har vi fundet en roespire, hvor vi så kigget på vores BBCH-skala, og hvor vi har fundet ud af, fordi den har en spire, den første spire her, så vil den så være i stadie 3 på vores BBCH-skala. Så står vi så her ved paktørerne, hvor vi kan se, at der er kommet 2 kimblade, og det vil så sige, at det vil være i stadie 10 på vores BBCH-skala. Sportsmand som du var, altid fuld af godt humør. Nordom Dokk Banken, kursen den var klar. Stolt du rundede Helsingør, og jeg